For at producere en enkelt bomulds-t-shirt, så bruger man over 200 liter vand. Det er en kæmpe belastning for miljøet. Og kun 25% af vores tekstilaffald i Danmark, det bliver genbrugt. Jeg har lavet et koncept, som genbruger det tøj, du smider ud. Det sker ved hjælp af 4 håndgribelige metoder, som alle kan lære at bruge. Metode 1. Collage. Tag billeder af tøjet, print det ud, udklip tøjet. Nu kan der leges med de forskellige dele og sammensætte dem på nye måder. Metode 2. 3D. Udvælg nogle stykker tøj, draper dem på gine, brug nåle og saks og skab dit eget udtryk. Metode 3. Opklipning. Klip bomulds-t-shirt op til garn, hækle eller strikke det til hatte, t-shirts, tæpper osv. Metode 4. Detalje. Udklip detaljer, f.eks. lommer, åbninger, knaphuller og genbrug dem på andre stykker tøj. Fars gamle jeans kan blive til denne. Wow, den er for lækker! Jakken. Ved at idéudvikle, før man klipper op og syr, så udnytter man tøjet bedst muligt. Det giver det en længere levetid, og det er genbrug med omtanke.